Velkommen til TV Møn-stafetten, og vi står i dag i en kæmpestor have. Jeg tror godt, jeg tør våge at sige, at det er Vild med Viljehave blandt andet, men også et meget fint orangeri, et nybygget et. Vi står her, fordi Sandrine Thorning Blindbæk, du har valgt at give anerkendelsestafetten videre til Helena Vittrup. Og hvorfor har du det? Jamen det har jeg, fordi jeg har fulgt, hvad Helena laver og lært Helena at kende igennem Skolen for Livet, hvor hun har været med til at tegne et helt fantastisk byggeri. Og så synes jeg, at de ting, som Helena arbejder med bæredygtighed og genanvendelse af materialer, er superspændende. Det er et område, jeg ikke kender særlig meget til, men som jeg synes er meget, meget fascinerende. Og så har vi jo en fælles interesse i at dyrke have og have det gode liv på Møn. Og så fordi, at Helena er et helt fantastisk sødt og mildt og spændende menneske i sig selv. Så derfor vil jeg give den videre, og er helt sikker på, at Helena kan fortælle en masse spændende og inspirerende ting. Tusind tak. Den er jeg meget glad for. Meget taknemmelig. Tak, Helena, vi er rykket lidt tættere på huset, men ja. Vi så jo orangeriet. Skal vi ikke lige høre, det er noget, I har lavet her, efter I kom til Møn for et par år siden? Vi er faktisk, det er faktisk blevet færdigt i april, ja. Så det er det foråret, det er gået med. Det er lavet af genbrugsmaterialer, stort set genbrugsvinduer. Der er genbrugstegl på gulvet, så er der kommet et plasttag på, fordi det er lidt svært at finde genbrugsglas, som lige passer til det. Men det er et genbrugsprojekt, som er blevet meget vellykket, men vi kan jo kigge indenfor senere. Mm. Og genbrug, det er en af de ting, som du har med, altså bæredygtighed. Ja. Og så nævnte Sandrine, at du har været arkitekt på Skolen for Livet. Ja. Hun sagde ikke arkitekt, men du har tegnet det, men du er arkitekt. Jeg er uddannet arkitekt fra Arkitektskolen i Aarhus. Ja. Ja. Da jeg valgte at flytte til Møn, jeg havde en tegnestue på Refshaleøen i København, som hed Mellemrum. Og vi havde faktisk en lille fastliggerplads oppe på Pomlerenden, oppe i skoven på Nordøstmøn. På campingpladsen der? Ja, der havde vi sådan en lille campingvogn, så vi var hernede hver sommer. Og hver gang vi kørte den forkerte vej over dronning Alexandrines bro, så sad vi alle sammen græd. Ja. Så vi tænkte, at nu måtte vi hellere gøre noget ved det, og så valgte vi at flytte herned. Og det var meningen, at jeg skulle pendle til København, men igen, der var noget med den der bro der. Jeg ville bare gerne blive her, så jeg valgte at starte en ny tegnestue på Møn, som hedder Ønskeøen. Og der er det jo sjovt, hvordan sådan noget så sker, fordi at i det øjeblik, jeg gør det, så kom jeg ind i byggeudvalget på Skolen for Livet, fordi Kasper fandt ud af, at jeg var arkitekt, og de gik med alle mulige planer for, hvad der skulle ske med skolen. De kunne ikke blive boende på Kostervej 60, så de blev nødt til at flytte. Liselund Fontænen og Steffen Steffensen havde købt Kostervej 26, og der var planer om, at skolen måske skulle flytte derned. Og så begyndte vi at tegne og snakke, og vi snakkede materialer, og Kasper er jo selv selvbygger, og har bygget sit eget meget, meget fine halmhus, som i øvrigt ligger lige heroppe. Og Steffen er jo en meget grundig og driftig herre, som meget hurtigt fandt ud af, at man kunne købe nogle halmelementer, som var produceret i forvejen, og få dem bragt. Og så kunne man ligesom få rejst et halmhus meget hurtigt. Så inden jeg så mig om, så havde jeg faktisk meget, meget travlt på min lille nye tegnestue. Det var et fantastisk spændende projekt at være med i. Og når du nu nævner Skolen for Livet, så er det faktisk dine børn, der så var begejstret for den Ja, da vi flyttede til Møn, mine drenge var ikke særlig glade for at gå i skole i København. De gik på folkeskole, på Amager og på Vesterbro. Og de synes, at det var, jeg kan huske, at min søn, han kom hjem, lige da han var startet i skole, så kom han hjem en dag og sagde, mor, jeg vidste simpelthen ikke, der fandtes så mange regler. Og hvorfor må man ikke tegne uden for stregerne? Og det kunne jeg jo ikke svare på, men da vi så valgte at flytte til Møn, så var vi oppe og kigge på Skolen for Livet. Og begge mine drenge kom sådan løbende forbi mig og sådan råbte, det her vi gerne vil gå i skole. Og de har, den mindste går der stadigvæk, den anden er så flyttet ned på friskolen, fordi der er nogle flere større børn, når man kommer op i den der aldersgruppe. Men de har været og er meget, meget glade for at være på skolen. Og elsker lige pludselig at gå i skole.
Så det er et meget, meget spændende projekt, Kasper og Tina har fået stablet på benene der. Så det krævede jo også en bygning, som var anderledes, og som var modig, og som støttede op om hele den her grønne omstilling, som skolen står for. Havde du bygget et halmhus før? Havde du tegnet et? Jeg havde ikke tegnet et halmhus før. Jeg har tegnet træhuse og bæredygtige huse, som tit er isoleret med træfiber eller papiruld. Jeg har brugt meget genbrug i mine byggerier. Det kan være svært i forbindelse med det nye bygningsreglement at bruge genbrug på nogle områder, f.eks. med vinduer. Men man kan jo altid finde et flot gulv på den blå avis, eller nogle brædder, som man kan bruge til inddækninger af vinduer og sådan nogle ting. Og det har vi så også gjort på Skolen for Livet. Der er det flotteste stengulv, som har ligget i en kirke, og der er trægulv, parket fra en eller anden gymnastiksal eller et eller andet sted. Det er et meget, meget spændende projekt, som jeg er meget glad for at have været med til at få op at stå. Så er der ålegræs på taget, så når man går forbi i den her periode af året, så er der jo grønt, og der vokser blomster og alt muligt. Så det udstråler også og kun noget andet end sådan et helt almindeligt hus. Der er blevet lavet en sådan CO2-beregning, faktisk, som er meget interessant. Som Henning Larsen har lavet, hvor det viser sig, at hvor meget CO2 skolebygningen den lager i modsætning til et tilsvarende byggeri af samme størrelse, som vi ville have forbrugt mange, mange tons CO2. Så på den måde, der ligger skolen faktisk og er CO2-positiv, eller altså har lagret CO2. Så det er en af de første offentlige bygninger, ikke, der lever op til bygningsreglementet, og er det en halv bygning? Jo, det er det. Det er det. Så vi skal høre lidt om, hvordan du har fået interesse for den slags ting, og også bæredygtighed. Jeg ved ikke, om man kan se det på billedet her, men vi sidder mellem kyllinger og høns og katte, der myller rundt. Du nævnte, at du kom fra København. Du er født og opvokset der? Eller Nej, hvad? Det er jeg ikke. Jeg er opvokset i Kolding og har læst til arkitekt i Aarhus. Og så flytter man jo til København, det gør de fleste på et eller andet tidspunkt, det gjorde jeg også. Og boede midt på Vesterbro med min familie. Og på et tidspunkt blev vi trætte af al den asfalt og al den larm og os. Vi flyttede ud i en lille haveforening ude på Amager, hvor vi købte et lille bitte træhus på 33,5 kvadratmeter. På det tidspunkt der havde vi altså 4 børn boende hjemme, så der var ikke så meget plads, og alle synes jo, vi var fuldstændig sindssyge. Man måtte ikke bo der hele året, men det var der mange, der gjorde. Det gjorde vi også. Og så tegnede jeg jo, og min mand Thomas, han byggede. Og så endte det jo med, at vi havde et hus på 85 kvadratmeter eller sådan noget til sidst. Der kom hele status. Det var meget interessant faktisk at se den udvikling, som der sker. Sådan et lille haveforening med 83 huse med gamle træer. Og altså i en meget, meget fin menneskelig skala. Og masser af grønt og bæredygtigt, simpelthen bare fordi, at sådan har det altid været. Og så kommer der hele status, og så var der en masse mennesker, som skulle have tegnet nogle nye huse. Det var jo en kæmpestor fordel for mig, og jeg tror, jeg fik tegnet 25 huse derude, som jeg ligesom prøvede at holde nede i skala, og også blev nødt til det, fordi man måtte jo ikke bygge mere end 100 kvadratmeter, og der var folk, der havde... Hvordan får man det regnestykke til at gå op? Det var sådan noget, jeg synes var spændende, og synes er spændende. Hvordan laver man et hus, som fungerer til en familie med en masse børn og en masse fritidsinteresser på meget, meget lidt plads? Så det er jo noget med at optimere kvadratmeterne, og selvfølgelig udnytte de udeområder, der også var, sådan så haven var en integreret del af det at leve i et haveforeningshus. Samtidig så var mine kunder jo tit... Jeg siger jo, at jeg tegner huse til fantaster og fattigrøve. Der var mange af dem, som ikke havde særlig mange penge. Og hvordan får man det regnestykke til at gå op? Og det er jo tit noget med, at folk bliver nødt til at være gode til at hjælpe med selv at bygge. Genbrug er en helt almindelig og naturlig del af den tanke, fordi det er bare billigere at finde et brugt trægulv, end at købe et nyt.
det er billigere at finde nogle brugte vinduer. Husene bliver sjovere. Nu nævnte du så lige bygningsreglementet, det kunne være svært at leve op til det. Men det er sådan noget som vinduer. Ja, ja, men det kan godt lade sig gøre. Specielt hvis man, hvis man har nogle solceller, for eksempel. Hvis man bruger nogle penge på det, og det er igen en bæredygtighedstanke, ikke? Så kan man godt få regnestykket til at gå op. Og mange af husene tegnede jeg faktisk også inden jeg kom helårsstatus. Og der var det jo i princippet på papiret et fritidshus. Mm-hmm. Så det gjorde det jo lidt nemmere nogle gange. Så det var en meget, meget spændende periode, hvor jeg blev rigtig, rigtig god til at tegne små, virkelig funktionelle huse til ikke særlig mange penge, som alligevel havde noget karakter. Fordi det var jo også mennesker, som de havde ikke lyst til at bo i et EBK-hus, som lignede et sommerhus ved Vesterhavet. De ville gerne have et særligt hus. Og det er jo det, jeg prøver stadigvæk at føre videre og tegne. Jeg har tegnet. Jamen, jeg tror, jeg måske har tegnet 100 enfamiliehuse, og der er ikke to af dem, som faktisk ligner hinanden. De er alle sammen forskellige, fordi det er de folk, der skal bo der. Og nu sidder vi så her uden for det her hus, som du ikke har tegnet. Nej, det har jeg ikke. Det er et sted på Møen, som I flyttede. Hvornår var det? Vi flyttede hertil for 2,5 år siden. Ja. Vi har bygget et orangeri, og så har vi malet. Men ellers har jeg faktisk ikke rigtig gjort så meget. Der er mange mennesker, som har en eller anden. Jeg husker, der var i 90'erne, så var der sådan en reklame, som hed, alle folk har ret til et fedt køkken. Og jeg kan huske, at jeg blev så rasende over det, fordi at, det der, altså, der er sådan en tanke om, at når man flytter ind i et nyt hus, jamen, så skal man bare rive et køkken, man skal rive badeværelse, man skal gøre alt muligt. Og det kan da også godt være, at man skal det. Men jeg synes, at man, når man køber et gammelt hus, så det mindste, man kan gøre, det er, at man lige kan bo lidt i det. Mm. Og lige mærke, hvor huset gerne vil hen, inden man ligesom selv lægger store planer for, hvad der nu skal ske med det her hus. Altså husets sjæl. Ja, og hvordan falder lyset om aftenen? Er det måske en god idé, at det der vindue, det sidder lige præcis der, hvor det sidder. Og man kan ligesom gå med husets ånd frem for at komme og lave sådan et eller andet, bo bedre hjem, som man kan se i ugebladen. Ikke? Og det er nok den måde, som jeg synes, det er sjovt at være arkitekt på. Der var en meget, meget klog arkitekt, Mies van der Rohe, som sagde, less is more. Og det er det altså nogle gange. Man kan gøre med meget, meget få midler, så kan man gøre rigtig meget, hvis man bare skruer på de rigtige knapper. Og det bliver man også nødt til, hvis man ikke har alle midler til rådighed og skal spare på pengene. Og gerne vil leve et liv, hvor man også har tid til at være sammen med sin familie og gå i sin have og snakke med sin høns og sådan noget. Og det er jo også bæredygtigt, synes jeg, at man sørger for ikke at sætte sig for hårdt i det. Jeg har nogle gange kunder, som kommer og siger til mig, de vil gerne have bygget et hus. De har været i banken. De kan låne x antal millioner. Så siger jeg, det er faktisk lige meget, hvor meget I gerne vil låne. Spørgsmålet er, hvad I har brug for. Fordi der er jo ikke nogen grund til at tegne et hus på 200 kvadratmeter, hvis man nu kan nøjes med 100. Og så har man halveret sit lån i banken. Man har mere tid til at selv bestemme, hvad det er for et arbejde, man gerne vil have om noget. Man har tid til at hente sine børn tidligt i skolen og tage til stranden og kigge på sommerfugle. Og det er for mig den største luksus i verden. Det er ikke et fedt køkken. Mm. Det er at have tid. Lå det i kortene, at du skulle være arkitekt? Altså den måde, du voksede op på? Nej, det gjorde det faktisk ikke. Jeg er opvokset i sådan et parcelhuskvarter i Kolding. Sådan en hel masse små ens hus, så måske gør det nogle gange, så trækker man jo i den modsatte ende af der, hvor man er startet. Ej, det gjorde det faktisk ikke. Men jeg havde jeg stødte på nogle meget interessante mennesker i min ungdom, som var meget optaget af kunst og arkitektur, men arkitektur som kunst. Arkitektur som, vi kan få det til at svæve, og beton og glas, og jeg kunne godt se det smukke i det. Men jeg kom på en international afdeling på arkitektskolen i Aarhus. Og til afgangsprøve, der lavede jeg et børnehjem i Indien. Og jeg har tegnet skoler med min meget gode kollega og veninde Trine Bæk Valbøl. Og vi udviklede en hel masse koncepter
til Indien. Og tegnede bygninger til folk, som ikke havde noget sted at bo. Boede i en grøft, eller børn, som var blevet smidt i en skraldespand, og sådan noget. Og det var ligesom der, det startede det her med, at arkitektur er også noget andet. Arkitektur er ly og læ for sol og vind og regn. Det er et sted, hvor vi er sammen. Det er ikke nødvendigvis et eller andet, man kan tage og sætte op på en piedestal. Og jeg tror også, man vil opleve, at de huse, jeg tegner, er ikke sådan noget, hvor man kører forbi og siger, åh, wow. Men anden gang, man kører forbi, så tænker man, okay, kan jeg alligevel et eller andet det der. Ikke? Fordi det ligesom er lavet til en helt bestemt kontekst. Så ud over skolen for livet, er der andre huse her på Møn, hvor man kan sige, at det er Helena, der har lavet det, der har tegnet det? Ikke lige på Møn. Jeg har tegnet huse på Præstø og på Bogø. Jeg har tegnet 4 huse i det bæredygtige bofællesskab Vindhøj Stensby. Jeg har lavet mange renoveringer. Tegnet mange renoveringer, det er jeg faktisk glad for, fordi man kan sige, at hvis man virkelig skal være bæredygtig, så skal man faktisk ikke bygge et nyt hus. Så skal man købe et gammelt hus, og så skal man give det en masse kærlighed og sætte det i stand og sørge for, at det ikke bruger for meget energi, når man skal varme det op og sådan nogle ting. Jeg har lavet mange projekter med folk, som har købt 4-længede bygninger og har indrettet laden eventuelt til bolig, til galleri, ligesom på den anden side nede i Hårbølle. Ferieboliger, sådan nogle ting. Jeg har tegnet et hav af små annekser og faktisk været med til sammen med Camønogården ude på Østmøn at udvikle en lille dark sky hytte. En lille hytte, hvor man kan, som er beklædt med ålegræs, hvor man kan ligge og kigge på stjerner om natten. Orangerier har jeg også tegnet en hel masse af, men her til september skal jeg tegne et hus for Kenneth og Tanja ude i Udby, og det er faktisk meget interessant, fordi de vil gerne have et hus, som ligger inde i drivhus. Så vi skal tegne et stort drivhus, og så et lille bitte hus indeni. Det glæder mig meget til. Og det er jo skægt, fordi så får man jo faktisk en subtropisk klima, og kan have appelsintræer og ting indeni, og en varmeregning på stort set ingenting. Så det bliver spændende. Nu hedder din tegnestue Ønskeøen. Ja. Har du nogle specielle ønsker om, altså kunne det være en økolandsby eller et eller andet sådan her på Møn? Jeg har tegnet en økolandsby på Møn, nu du nævner det, på ned omkring Vindebæk, for en bondemand, som jeg kender, som har en mark, som han rigtig godt kunne tænke sig blive brugt til sådan et projekt. Så der har vi faktisk udviklet et bæredygtigt landsby-koncept. Både med nogle ældreboliger, som er sådan nogle klyngehuse, og så nogle fritliggende enfamiliehuse. Jeg oplever jo, at der er rigtig mange mennesker, som godt kunne tænke sig at bo på Møn. Og der er også rigtig mange mennesker, som godt kunne tænke sig at bygge deres eget hus med de her bæredygtige materialer. Det kan være svært lige at finde den rigtige grund. Der er ikke mange grunde til salg på Møn. Og der er rigtig mange mennesker, som også ønsker det her bæredygtige fællesskab. Og bæredygtighed er selvfølgelig vigtigt i forhold til valg af materialer, men man kunne jo også godt tale om bæredygtighed i forhold til at leve sammen. Måske bor der både nogle ældre mennesker, som kan hjælpe med at passe nogle børn i nogle børnefamilier. Måske er der nogle, man kan dele opskrifter, og hvordan er det lige, man malker en ged, og altså, man kommer lige spritgrønt fra København. Hvordan gør man de her ting? Og der kunne det måske være interessant, at der både nogle ældre mennesker, som godt kunne bruge den tryghed, det ville give, at man boede i et fællesskab, hvor man måske kunne blive kørt, kunne køre med, når man skulle ind til Stege på apoteket, eller hvad ved jeg, hvor man kunne udveksle tanker, livserfaringer. Så jeg har tegnet sådan en lille, hvor det er sådan en lille landsbyforløb med nogle små, sådan lidt bullerby-agtigt. Ja, hvor langt er det projekt? Det er ikke særlig langt. Det er der, hvor vi skal have snakket med planafdelingen i Vordingborg Kommune. Og der kan komme meget i vejen. Men jeg siger med vilje et koncept, fordi sådan noget kan jo også ligge et andet sted, hvis det er. Så jeg er sikker på, at det nok skal blive til noget på et eller andet tidspunkt, og hvis det ikke bliver det ene sted, jamen så bliver det et andet sted. Fordi det er den vej, det går.
Og det, som jeg jo også tænker meget over, det er det her med, vi snakker jo meget om turisme på Møn. Og turisme er jo fint, men vi skal jo også have nogle folk, der bor her. Vi skal have nogle fastboende. Vi skal støtte op om det her med, hvordan er det så, man bor, når man kommer fra en storby og flytter til Møn. Hvad er der så af muligheder? Er der mulighed for at købe en lille grund og bygge sit eget lille hus? Er der nogle... Er der hjælp at hente, hvis man gerne vil renovere et gammelt hus? Sådan nogle ting. Fordi jeg er sikker på, at Møn har så mange muligheder. Jeg tror bare, det er vigtigt at få den her side indover, som handler om, at folk skal selvfølgelig bo her. Og de skal have råd til at bo her, sådan så de også har tid til at leve her. Ja, det skal de. Det skal de. Det går ikke, at de brænder... brænder fossile brændstoffer af, fordi de kører til København hele tiden. Vel? Nej. Der skal være mulighed for at flytte på landet og leve det her gode liv, hvor der er tid og råd til at gøre tingene på en lidt anden måde og i et andet tempo. Sådan en økolandsby, hvor stor er den, og kunne det være noget andet end for eksempel den feriepark, man taler om? Ja, altså det kunne jo være penge i kommunekassen på en anden måde, kan man sige. Der var, jeg tegnede 36 boliger der, og jeg har faktisk fået mange henvendelser afstedkommet af de opslag, jeg lavede på Facebook og så videre omkring det. Både fra unge mennesker, men også fra ældre mennesker, som bor på Møn, og som måske har et landsted, som er ved at vokse fra dem, og gerne vil noget andet. Det, der jo kunne være interessant, det var at styrke Møn, som vi jo UNESCO-biosfæreområde, så at sørge for, at den tilflytning, der kommer, den kommer til at være inden for de rammer. Hvilket selvfølgelig også er vigtigt i forhold til turismen. Jeg synes, at det er meget, meget vigtigt, at man som ø tager stilling til, når der nu kommer en masse turister, og det gør der, at de så er turister på Møn. På de mønske præmisser. Og det er måske ikke LaLandia eller et eller andet feriehus sammen med 499 andre feriehuse. Det kan godt være, at det er et lille anneks eller en lille hytte et eller andet sted, hvor man kan ligge og kigge på stjerner om natten, og man laver mad over noget bål og slapper af en hængekøje og oplever naturen, fordi at naturen den er tæt på, og at det er i naturen, man er. Men at man som ø sørger for, at det er den slags turisme, man tiltrækker. Og sørger selvfølgelig for, at rammerne er der til det, sådan at turismen ikke kommer til at slide på den natur, som vi så skal værne om. Det tror jeg, der er mange muligheder for. Måske skal man ikke kigge så meget på tallene på bundlinjen, men det synes jeg jo heller ikke er vigtigt. Jeg synes, det er vigtigt, at Møn bliver ved med at være en levende og bæredygtig og grøn ø, som kan tiltrække lige præcis fastboende, som har lyst til det her, men også i forhold til turister. Så den landsby, det var både noget med nogle ældre og nogle børnefamilier, og turister kunne også indfinde sig i det, eller hvordan tænker du? Ja, der var ligesom et område, hvor man anlagde noget skov, og der var dyr, og turisterne kunne komme og bo i nogle små shelters og annexer, og prøve at være med i det her fællesskab, der var. Og man kunne jo godt, hvis man tænkte lidt videre, så i stedet for at bygge 500 feriehuse, så kunne man jo godt bygge nogle boliger til folk. Måske er der ikke 500, måske er der 100, men til nogle folk, som rent faktisk har lyst til at bo her. Og har lyst til at leve i en landsbymæssig sammenhæng. Og det er da sikker på, at der vil komme lige så mange penge i, eller flere penge i kommunekassen af, end... at vi lejer ud til nogle turister, og pengene ender et eller andet sted i lommen på en eller anden, som vi aldrig har set. Så jeg tror på, at vi skal satse på fastboende på Møn, give dem nogle muligheder, som de måske ikke kan få andre steder. Kommunen bliver nødt til at have lidt elastik i nogle regelsæt. I der. Udviklingen, ja. Mm. Og så sørge for, at de turister, der kommer, de kommer for at opleve den natur, som de ikke kan opleve nogen andre steder.
Så den økolandsby, som du faktisk har tegnet, inkluderer det også så sådan pladser til turister, eller kunne det meget nemt? Ja, men igen, så bliver det turister, som, som får lov til at sove i et annex, og der er et fælles bad, og der er et fælles toilet, der er måske også et fælles køkken. Det er ikke penthouse ting med havudsigt og sådan noget. Det, vi skal have folk til at komme på cykler og på gåben og opleve naturen i øjenhøjde på naturens præmisser. Så det kan godt være, at man skal sove i en lille hytte op i et træ eller i et stort telt eller. Og ja, og annexet, det kunne være der, hvor børnebørnene ellers kommer, når der ikke er turister. Ja, præcis. Eller bedstemor flytter ind. Jeg har faktisk inden for de sidste års tid tegnet 4 projekter, hvor der er en familie, som gerne vil have tegnet et annex til deres gamle bedstemor eller bedstefar, som er blevet ene, og som måske har svært ved at klare sig selv. Hvor folk er begyndt at have en tendens til gerne vil bo sammen generationer igen. Og det synes jeg er en meget, meget fin og interessant udvikling, som jeg håber bliver ved. For det er der jo også noget bæredygtigt i, at vi passer på vores ældre samtidig. Og det jeg ser, det er jo et fantastisk netværk i familien, hvor de ældre de så hjælper til med at passe børn og sylte agurker og alle de der ting. Så i stedet for, at de ældre sidder på et eller andet plejehjem og ikke ved, hvad der er op og ned, så giver deres liv rent faktisk stadigvæk mening, fordi de er tæt på en familie, som virkelig har brug for hjælp i hverdagen. Så det synes jeg er meget interessant. Og det kunne man godt folde ud i sådan en økolandsby. Tale om bæredygtighed lige præcis på det plan også. Vi sidder her midt i det gode liv på Møen med kyllinger, der pipper her. Ja. Men vi skal videre, stafetten skal videre, ja. Og hvem har du valgt at give anerkendelsestafetten videre til? Jeg har valgt at give stafetten videre til Kurt Siup, som har Møn Tang. Og det har jeg valgt at gøre af forskellige årsager. Blandt andet fordi, at Kurt er fra Møn. Og jeg ville gerne, at stafetten skulle gives til en rigtig Møn-bo. Og så er der det her med Kurts materiale, ålegræs, som jo både kan bruges i byggebranchen, meget bæredygtigt, man kan isolere med det, man kan lægge det på taget, man kan ovenikøbet beklæde bygninger med det. Og så har jeg jo også i mit gode liv, som du taler om, en meget, meget stor køkkenhave, som ikke havde overlevet, hvis det ikke havde været for Kurts ålgræs. Tusind tak for at invitere os indenfor her. Og det mærkes, det gode liv her. Det er meget dejligt at sidde her. Tak skal du have. Selv tak.